Hvis man skal gøre det kort, sige, at Bohr fik nogle yndlingsfigurer, nogle bestemte intervaller, en kvart, en tritonus, en kvint, en lille none. Der er bestemte intervaller, som gennemsyrer hans musik fra ende til anden, helt fra den gang til nu. Og dem behandlede han så på en sådan måde, at de lå ved siden af hinanden, flyttede sig. Det var ikke en statisk musik, men den bestod af de samme grundelementer, som man så flyttede rundt på. Og det i en rytmik, som også var anderledes end det, vi kom fra, som var mere sådan klassisk, det var neoklassisk, kan man næsten sige. Så var det en anden form for måde at opleve sig tid. Så både det harmoniske, melodiske og det rytmiske og det formmæssige var allerede på det tidlige tidspunkt i slutningen af 50'erne og begyndelsen af 60'erne helt op at vende hos Axel Bohr Bjørnsen. Og det kom vi andre så til noget senere. Det vil egentlig ikke som komponist, men jeg er meget koncertgænger, har været. Jeg er ikke så meget længere, jeg er ved at blive gammel. I gamle dage gik jeg tre-fire gange om ugen til koncert, hele året igennem. Det gør jeg. Altså ikke bare ny musik, men i høj grad også tidlig musik, som det er. Det gør jeg ikke. Det har jeg ikke overskud til længere. Så nu ligger jeg og kører rundt i taxa her og kommer op på omkring 4.000 og nå alle koncerterne. Det er et stort område. Altså, der har været fuldt besat til alle koncerter. De fleste steder har man måttet bære alt, hvad man kunne finde af stole i. Ja. Og det siger noget, fordi det klassiske, altså det her er jo inden for det klassiske. Jeg mener, enten det er 1600-tallet eller det er 1920'erne, så er det jo klassisk, såkaldt klassisk musik. Men det er i almindelighed ikke noget, hvor folk regner til dørene. Det er jo populær musikken, der trækker folk ud. Så det er, jeg synes, det er så fantastisk, tredje år på stribe, hvor det fungerer bedre og bedre på hver gang, og bedre gennemtænkt og kontrolleret, styret, som det skal være. Ja, nej, det er virkelig, det er en glæde, det er en glæde. Borup har fundet en skønhed, en egen skønhed, en poetisk skønhed, vil jeg sige. Han er en slags komponisternes poet, og det har han altid været. Og så er der en tone i det, som har et stærkt præg af melankoli. Han har et svensk islet i sin musik, og man kan næsten høre de svenske skove og det store rum og den melankoli, der kan hvile. Altså, over svensk kunst hviler der jo meget ofte en ejendommelig melankoli.
Borup er en klangkomponist. Der er ikke den klang, som ikke kommer i hans søgelys. Og det med virtuos overlegenhed. Så kan man sige, at disse grundprincipper, der ligger i hans musik, også kan være vanskelige for et bredere publikum. Fordi det er altså eksklusivt. Men det tager jeg jo roligt, fordi jeg spekulerer ikke det brede publikum. Jeg konstaterer bare, at jeg synes, at Borup han er en af vores mest... Jeg er faktisk rørt over hans musik, og jeg føler mig altid beriget, når jeg har hørt hans musik, og forbedret. Altså god musik betyder jo, at man et øjeblik føler sig som en bedre menneske. Han løfter sindet altså, med sine meget nedskruede. Det er meget nedskruet. Det er meget nøgent, men det er også meget poetisk. Som musiklytter, der følger jeg hele linjen. Monteverdi, 1600-1700-tallet, er en af mine store favoritter. På højde med de klassiske, eller romantiske, Brahms og Schubert, Schumann. Det er ikke blevet så meget i år, men jeg har været syg. Jeg har været hospitalet et par gange med blodprop i hjertet. Så det er ikke. Nej, jeg har været på plejehjem. Jeg har ikke boet hjemme. Nu flytter jeg hjem om et par uger. Men jeg kan mærke, at jeg begynder at spille ind. Jeg begynder at se, at det er god og bevæge mig. Men du er stadig hurtig. Du er stadig hurtig. Det går endnu. Hehehehe